Det er ikke en kliché, det er et faktum. Kultur, viden og information er livsnødvendige vitaminer for vækst og arbejdsplads. Med gamle mursten og med ny beton, så rejser vi en bygning, som indgår i det spil om fremtiden for vores kommune og for vores region. Jeg vil gerne her sige til dem, som fortsat er skeptiske af den udvikling, der sker på havnen og andre steder. Tænk lidt anderledes. Tænk på, at det er godt, at vi stiger over perronen, når det er det udviklingstog, det kører afsted. Og jeg er stolt af, at vi faktisk sætter hen i lokomotivet på det udviklingstog. Nogen har sagt, at det er alt for stort, alt for voldsomt til en by af Sønderborgs størrelse. Jeg mener, at det viser det, som vi er gode til i Sønderjylland, slagkraft, stedighed, fantasi. Og det skal vi være stolte af. Endnu en gang, tillykke til os alle sammen, at vi når hertil. Nyd det, også de næste morgener på det.